alle sammen i den her video. Der er det bare, glemte jeg faktisk lige at sige, at jeg har ikke nogen, jeg går faktisk rigtig med briller. Så hvis I synes noget andet der, så får jeg gå rigtig med briller. Så det. Men ja, i dag har jeg i hvert fald min storesøster med. Og i dag gider vi at lave sådan noget med, man kan lave sådan noget med, at hende putter noget med i min mund. Og så må jeg ikke se det, så jeg har det her viskestykke på. Så ja, vi ses, når vi henter alt klar. Vi viser lige til publikum nu. Eller, nu som ser ud bag. Smag. Lidt tørt. Men det smager godt. Kom nu, spis alt. Det er fjordmelis. Nej. Er det ikke? Nej. Det er det fjordmelis. Kom. Ja, det. Kom. Eva. Det her. Ja, det gættede jeg. Fjordmelis. Ny ting. Ja. Nå, det dufter godt. Åbn den. Du skal også vise mig det. Kan I se, hvad det er? Det kan jeg ikke. Sandra? Er det grummel, man kan tage på kage? Grummel. Ja. Det her, tror jeg. Juhu! Ja. Det kan ikke. Det hjælper altså meget på kagegruppen. Det er hjerter. Er det gruppen her? Nej, nu forventer jeg, nu skal du prøve. Se på mig i munden. Ja. Så er det min storesøsters tur, jeg kan lige hurtigt sætte briller på. Skal det hjerterne? Så tager jeg mere end at spise. Kan du gætte, hvad det er? Det er hjerterne. Ja, og hvad kommer Det hvad kan man ser til du det? Ja, hvad kan man Grummel. Ja. Til kager. Yeah! Mm. Og det er... Hvad laver du? Det er ikke mere på at spise alt. Det var fjordmelis! Wow, det står på. Lukker du for øjnene? Eller? Det sidder her. Ja. Det bruger man til glasur. Det skal ikke kun være de samme ting. Jeg har flytter. Det var det. Det er det samme. Jamen, man kan på andet i kage, kan man? Men det står lidt på. Det var kagegrummel. Det blev om... Det var kagekronen. Det var rigtigt. Det er... Kan I sige, hvad det er, dem der sidder bagved? Det var ikke så godt. Der er mere. Ja, det ved jeg godt, hvis du bare ikke skulle alt ud. Dejligt. Det var nummer 2 ting. 2.
med vegne? Sådan noget, man bruger til at kreere. Til pancake, sådan noget slags træ. Så, det var alt. Det var alt. Nej, du mangler en ting mere. Tak for at I gider at se med den her video. Så vi ses morgen. Og hvad siger du?